Jeg tager den. Øj! Så spil til Martin. Spil til Martin. Der kommer en bold. Så løb på tænden. Løb på tænden. Øj! Jeg løb på tænden. Jeg kommer før dig. Jeg kommer før dig. På det, Noah. På den, Noah. Tænd mig. Fuld fart. Løb, løb. Ui! Åh! Øj, øj. Det er mig, der skyder den. Åh! Åh! Og det, Noah. Så! Nu er bolden til dig, Noah.